mit liv som bog. Afsnit 65, 1997. Men jeg læser lige det sidste fra 1996, som ikke kunne være på den forrige. Den 7. til 9. i 1996 var jeg på besøg på Hesbjerg og besøge min kære ven og kammerat André og hans søde og kærlige italienske kunstner, kone Patricia. Jeg kørte videre over til Tim og Tine på Langeland sammen med Niva, der var blevet en stor dreng på 13 år. Siden han var baby i 10, havde han været med som passager på motorcyklen. Da han var helt lille, sad han med Mette og mig, og da han blev 3 år, sad han på tanken og styrede, når vi kørte til købmanden, og jeg sørgede for at holde balancen. Da han blev så stor, at han kunne nå pedalerne, fik han lov til at køre selv med mig bagpå, og jeg skiftede gear for ham, fordi det er ret svært, når de ikke er synkroniserede. Jeg lærte ham alt om, hvor forsigtig man skal være på 2 hjul, og hvordan man skifter gear uden mislyde, den lyd, som man populært kalder at børste tænder. Han havde heller ikke kræfter nok i fingrene til at trække koblingshåndtaget ind, når han skulle koble ud mellem gearskiftene. Derfor gjorde jeg også det for ham i begyndelsen. På Langeland fandt vi nogle stille veje, hvor han kunne øve sig på at køre, og det var han selvfølgelig helt vild med. Det var meningen, at han skulle have arvet motorcyklen, men det blev af forskellige årsager ikke til noget. Den 17. 6. efter at have afleveret Niva hjemme på Fyn, kørte jeg tilbage mod øst. På vejen fra Ringsted var der en enorm lang bilkø på en langstrakt bakke. Der var 2 modgående kørebaner uden trafik, så langt øjet rækte. I den side, jeg kørte, var der kun en enkelt kørebane adskilt af en dobbelt optrukken færdselsstribe, der betyder overhaling forbudt. Jeg har aldrig overholdt reglerne for reglernes skyld, og det er der normalt mange bilister på landevejene, der heller ikke gør. Jeg forstod ikke rigtigt, hvorfor den enormt lange kø af bilister var så lovlydig og lå bag en langsom kørende traktor med en cirkusvogn på slæb langt forude. Jeg havde ikke temperament til at køre 20, når jeg siden Langeland havde kørt 100. Derfor begyndte jeg stille og roligt at overhale med en fart på 20-30 km i timen. Hurtigt skulle jeg opdage grunden til den pæne kørsel fra de øvrige bilisters side. Der lå nemlig en såkaldt æggeskald, det vil sige en motorcykelbetjent, mellem bilerne et stykke fremme. Hans reaktion på mig, på at se mig i sit venstre sidespejl, var alle pengene og bøden værd. Først kiggede han i det venstre sidespejl, så i det højre, og så igen i det venstre. Derpå vendte han sig helt om og så direkte på mig, hvorefter han strakte højre arm ud og med en bydende bevægelse beordrede mig til at stoppe. 2 minutter senere stoppede en blå Ford personbil ved vejsiden. Føreren rullede vinduet ned og råbte hoverende ud af vinduet til æggeskallen. Jeg har billeder af ham på den forkerte side af den dobbelt optrukne midterlinje. Jeg gik hen til bilen og sagde venligt til ham, at jeg da meget gerne ville se det billede, men han ignorerede mig iskoldt. Æggeskallen var lige så kold i røven og skrev en bøde ud til mig. Jeg tog det som sædvanligt med godt humør og som en oplevelse. Og jo mere jeg viste æggeskallen mit gode humør og min bedøvende ligegyldighed over for ham og hans selvhøjtidelige pis, jo mere tilknappet og formelt blev han. Efter nogle måneder modtog jeg et domsudskrift fra politimesteren i Ringsted om, at de gav mig en bøde på 250 kroner, fordi jeg havde overtrådt færdselsreglerne, men at jeg ikke havde udsat mig selv eller andre for fare ved min overhaling. Den 27. 11. korresponderer jeg igen med 14 kvinder i hele verden. Den 19. 12. mødte jeg tilfældigt Jørgen Bergqvist på Christianias pulemarked i Gråhal. Jeg sludrede med hende i et godt stik tid, før jeg opdagede, at den lange fyr, der stod ved hendes side, var hendes søn Asker, som jeg er far til, men næsten aldrig har været sammen med. Det var sidste gang, jeg så ham, og det er snart 20 år siden. Jeg har aldrig fattet, at han ikke er interesseret i at opsøge mig og lære mig at kende. Det er ikke godt at vide, hvilke skrøner hans mor har bildt ham ind om sin far. Jeg må se at få taget mig sammen til at besøge ham, så jeg kan få opklaret, om der er nogen spøgelser i skabet.
ringede til ham efter, at jeg fik hans telefonnummer af Jorans veninde Ebba på det samme julemarked. I april 2005 sluttede jeg faktisk med Asger, hvor vi snakkede om at mødes snart i København. Men både i oktober 2007 og november 2014 er det endnu ikke sket. Afsnit 65, året 1997. Den 9. januar hørte jeg fra Steffen, at han knipper med Majbrit, jeg mødte for 13 år siden i Tylejren. Jeg har tidligere hørt fra en fyr, jeg kender fra Trangraven, lige uden for Christiania, hvor han ligger med en husbåd, han er ved at bygge op, at han også har mødt Majbrit i værtshuset Woodstock, hvor hun åbenbart holdt til i en periode. Han fortalte, at han også havde knippet med hende. Siden jeg kendte hende i 1984, var hun blevet junkie på heroin, og siden så mange junkier på blandingsmisbrug med metadon, has og guldbejer. Sidst jeg så hende på Hesbjerg Grøllertræf, så hun både forpint og meget hærget ud. Jeg har desværre senere hørt, at hun er død af en overdosis. Hun var sådan en køn, følsom og varm ung pige. Den 7. i anden forsøger jeg endnu en gang at kvitte smøgerne, som jeg har prøvet på, siden jeg blev 40. Mor sagde, da jeg begyndte som 15-årig, du skal ikke begynde, for du kan ikke holde op igen. Det forsøger jeg ihærdigt at modbevise, og det er svært. Den 11. anden fik jeg et brev fra Desi Slava, en tilsyneladende dejlig pige fra Sofia i Bulgarien, der gerne ville lære mig at kende. Jeg sendte hende et langt kærligt svar og udtrykte min glæde over, at hun havde reageret på min annonce. Den 14. anden fik jeg besøg af Eskil, der var buschauffør på linje 16 i København. Han var et meget usædvanligt eksemplar af slagsen. Han fik altid folk til at blive i godt humør på en grå dag i byen. Hver gang man stod på bussen, hilste han på en, som om man var en god gammel ven, og han sagde farvel til alle, når de stod af. Yngre, kønne piger fik særbehandling. Når de viste deres buskort, tog han det fra dem og studerede indgående billedet, mens han udtrykte sin påskyndelse af den kønne pige på billedet, mens han holdt hende tilbage ved at holde hende i armen. Jeg har senere hørt fra en anden HT-chauffør, at Eskild havde fået en påtale fra HT, fordi han engang havde opsøgt en af pigerne på hendes private adresse. Eskild fortalte anekdoter og sang i højtalersystemet og opførte sig meget anderledes end til sædvanlige chauffører, der var lige så grå og kedelige som deres uniformer. De fleste folk i bussen morede sig over ham. Jeg havde flere gange sludret med Eskild og påskyndet hans anderledes væremåde. Han fortalte mig engang, at han havde arbejdet for Simon Spies i 1960'erne, og da jeg havde nogle eksemplarer af en bog, der er skrevet om formanden, som Spies blev kaldt, udtrykte Eskild ønske om at købe et par af dem. Jeg besøgte ham nogle gange på Kastanje Allé i Vandløs, og han besøgte mig på Nørrebro. Ved en sådan lejlighed spurgte han mig, om jeg kendte en A. Perlmutter. Jeg bekræftede overrasket og spurgte, om han kendte min far. Det gjorde han ikke, men han havde i 1950'erne deltaget i nogle møder, der var arrangeret af Københavns Lejeforeninger, nu LLO. Og han havde flere gange bidt mærke i et navneskilt, hvorpå der stod A. Perlmutter. Det var dengang far var formand. Den 20. anden var jeg med Line ude at se på en ny cykel. Hun havde ikke så mange penge, så jeg gav hende 600 kroner til hjælp. Den 23. anden fyldte min ven Ole B.P. 50 år, og jeg fandt ved den lejlighed ud af, at han ikke var løve, som han altid havde hævdet. Han mente, at der var højere prestige blandt kvinder, hvis han som svar på, hvilket stjernetegn han var født i, sagde løve. Jeg gjorde ham opmærksom på, at Albert Einstein også var født i fiskenes tegn, hvilket han selvfølgelig godt vidste i forvejen. Jeg havde tidligere truffet Ole flere gange i Christianias sauna, og var begyndt at sludre med ham indimellem. Det viste sig, at han var venlig og imødekommende. For mig var der i begyndelsen en vis prestige i at blive set sammen med den smukke mand, som jeg synes, at han var. Det synes han også selv. Det viste sig, at han også var i besiddelse af en meget høj intelligens, og han var forsker på Risø med speciale i fysik og metaltræthed. Han skriver artikler til Gyldendals Encyklopædi
og finder videnskabelige og fine videnskabelige internationale magasiner og holder foredrag som gæsteprofessor rundt omkring i verden. Han inviterede mig til middag på den græske restaurant på Jagtvej på min 50-års fødselsdag, og det var enormt sødt af ham. Siden har vi hygget os sammen ude og hjemme, og i en lang periode var jeg meget begejstret og glad for, at jeg havde fundet en sød mandlig ven. For sådan en har jeg stort set altid savnet, og ikke haft siden jeg mødte Lennart sidst i 1960'erne og André midt i 70'erne. Desværre viste den smukke mand sig også at have en kedelig bagside, for han var en superspasser, som jeg kaldte ham. Det bryder han sig selvfølgelig absolut ikke om, at jeg kaldte ham. Han var nemlig så utrolig selvoptaget og selvglad, at han troede, at han var særlig udvalgt, og at hans speciale forskning i metaltræthed er uundværlig for menneskeheden. Derudover begyndte han i mit påhør at fortælle andre, at jeg var en bums og en klovn med mere. Han holdt i flere tilfælde foredrag for mig i flere timer om sin forskning, som jeg stort set intet fattede af. Og han var tilsyneladende også fuldstændig ligeglad. Bare han havde en tilhører. Når jeg senere har ønsket at fortælle ham om noget, der interesserede mig, spurgte han hurtigt, om vi ikke skulle snakke om noget andet, for det jeg fortalte interesserede ham ikke. Han mente en hel del om Lars Ræfer, der også var belastet af høj intelligens. Da jeg mødte min elskede Sjære, fortalte Ole, at hun snart kom til Danmark, sagde han helt alvorligt til mig, hvis du ikke kan tilfredsstille hende seksuelt, skal du bare sende hende ind til mig, så skal jeg nok ordne hende. Sådan taler man efter min mening ikke til sine venner. Det resulterede i, at jeg begyndte på at kalde ham pikhovedet, når jeg omtalte ham over for andre. Han troede nemlig, at han var en gave til alle kvinder, fordi han har en stor pik. Hans initialer er meget apropos OBP, Ole Big Penis eller Ole Barpik. Fordi han, når han har røget has, kunne snakke timevis og ikke ønskede at blive afbrudt i sine egocentriske talerækker, kaldte jeg ham senere det lidt pænere Ole Bagpipe, sækkepipen. Den første i tredje tog jeg til Göteborg og besøgte en kvinde, jeg havde mødt på forrige års sommerlejr i Thy. Jeg havde været meget begejstret for hende, men det blev aldrig rigtigt til noget mellem os, udover at hun gerne ville snakke med mig. Det viste sig, at hun gerne ville have mig som ven af huset og hendes småbørn. Det var jo ikke lige det, jeg havde i tanker, men ok, det var da hyggeligt at være der alligevel. En dag spurgte jeg hende, om hun kendte LSD i Dino Kjell Tandlund. Hun svarede, at hun mente, at alle i det alternative miljø i hele Göteborg kendte Dino, fordi han havde arbejdet i en helsekostbutik, der hed Solrosen, som betyder solsikken, i gamle dage. Jeg spurgte hende, om hun kunne finde ud af, hvor han boede, fordi jeg gerne ville besøge ham. Hun ringede rundt til nogle venner og fik nogle dage virkelig fremskaffet hans nye adresse. Jeg kørte derude med sporvognen, men desværre var han ikke hjemme. Jeg gav det en chance mere og kørte derude et par dage senere. Denne gang var han hjemme og blev meget begejstret og overrasket over mit uventede besøg. Han modtog mig ligesom i gamle dage i huset i København som et kært og længe savnet familiemedlem. Han sprang op på mig, omfavnede og kyssede mig. Han ville med det samme gå ud og købe en seng til mig, så jeg kunne bo hos dem. Han havde nemlig aldrig glemt mig for min gæstfrihed en gang i 70'erne, hvor han ikke havde nogen sted at sove med sin kæreste. Mor var ikke hjemme, og jeg havde derfor givet dem hendes seng at overnatte i. Jeg fortalte Dino, at jeg ikke ønskede at bo der, fordi jeg allerede boede hos Yvonne i den anden ende af byen. Han viste mig sit enorme lager i soveværelse og køkken af sprut og smøger, som han helt legalt tog med sig i land på spritruten mellem Göteborg og København, som han var fast passager på hver onsdag. Han fortalte, at han i weekenden gik ned i et bestemt kvarter i Göteborg og solgte en enkelt flaske whisky for 400 kroner. Det var nemmere for ham at tjene penge på den måde i stedet for den tidligere og en smule ulovligt narko som has og LSD. Dino kom til København i 1988 på vej til Thailand, og han inviterede mig til at komme derud senere. Han sagde, at hvis jeg skrev til ham nogle uger i forvejen med besked om, hvornår jeg ankom, ville han køre fra Pattaya til Bangkok i taxi
for at hente mig i lufthavnen, og han insisterede også på at betale mit hotelværelse, fordi han kendte ejeren. Jeg fik desværre aldrig taget mig sammen til at imødekomme hans invitation. Desværre, fordi han døde uventet. Folk dør altid uventet. Som 59-årig, den 16.8.1999, er gammelmands sukkersyge. Han var svulmet op til dobbelt størrelse med vand i kroppen. Muligvis fordi han ikke tog advarslerne fra lægerne helt alvorligt om, hvordan han skulle leve og hvad han ikke måtte spise og drikke. Vi er mange, der savner hans altid glade og gavmilde nærvær. Han var en oplevelse og en glæde at kende. Æret være hans minde. Den 22.3. Steffen er igen perfid over for mig. Den 23.3. deltager jeg i fed fuldmånefest i Sol og Blækhus i Valby. Det er næsten som de dårlige gamle dage i Tylejren. Fra den 28.3. til den 1.5. hjælper jeg Tom med at pakke alle hans ting til hans forestående udflytning fra arbejderboligerne i Christianshavns Voldgade 53 til voldboligernes pensionistbolig lige ved siden af. Huset han fraflyttede var gammeldags og uvedligeholdt. Skulle totalrenoveres og have nyt tag, indlagt varmt vand og centralvarme, moderne køkken og bad. Jeg arbejdede 35 timer for Tom, og efter hans ønske indrettede jeg hans nye etværelseslejlighed, som om jeg selv skulle bo der. For han vidste fra mit hus i lejren og min lejlighed på Nørrebro, at jeg er indretningsekspert, som han udtrykte. Jeg fik først 4.000 kroner for min hjælp, og et par måneder senere gav han mig 4.000 kroner til, fordi han var så glad for den måde, jeg havde indrettet det hele på for ham, og fordi han ikke selv skulle tænke på noget som helst, men bare kunne blive siddende på sin stol i køkkenet og fortsætte sin rygning af cigaretter og joints og drikke sine 8 hoffer, der var hans daglige ration dengang. Den 8.5. tog jeg til Nivas konfirmation i Morskov på Fyn. Niva så jeg nu ikke så meget til ved den lejlighed, fordi han var meget mere optaget af indholdet i Mettes punsbogle. Han var nu trådt ind i de voksnes rækker med ret til at drikke sig fuld. I kirken havde han en sort Al Capone-jakke med hvide striber og bordeaux-rødt for på, som jeg engang havde givet ham. Jeg havde alligevel udbytte af besøget og samværet med blandt andre Folker og Jorden, som jeg ikke havde set i lange tider, efter jeg flyttede til Sjælland. Der var også flere andre gamle bekendte. Den 8.6. til at stafagen sig igen efter min havehjælp. Han er en knold. Den 14.6. køber jeg tankeløst et blommetræ i Fakta for 70 kroner og giver det til Steffen. Jeg glemmer i farten, at han er umulig at glæde med noget. Han kan slet ikke håndtere at modtage en gave med ønsket om mange søde blommer i fremtiden. Der er kun én mulig reaktion, at overfuse mig og kværulere over, hvorfor jeg kommer med sådan noget til ham, og så videre. Indrømmet, jeg er sgu naiv, og jeg skal holde mig langt væk fra den satan. Om ikke andet skal jeg nægte at hjælpe ham med noget som helst, fordi udfaldet er givet på forhånd. Den 11.7. kører jeg i bil sammen med Bo og flere andre til Nordisk Tingmøde på øen Askrova ud for Florø i Norge. Det var virkelig en stor oplevelse, fordi vejret den sommer var usædvanligt fint og varmt. Det var i hele perioden omkring 30 grader varme, og ikke en vind rørte sig. Havet var fuldstændig blankt, og så klart, at man tydeligt kunne se bunden. Vi sejlede ud til øen med en lille lokal færge, der kun gik én gang om ugen og landede på flere forskellige øer. Fra ankomststedet skulle vi spacere nogle kilometer ud til den modsatte ende af øen, hvor vores lejr skulle opbygges. Da vi skulle tilbage, chartrede vi en taxi-speedbåd, der gik helt ind til en landgangsbro, der lå ud for vores lejr. Øen Askrova er kun beboet af en enkelt familie, og på det område, vi havde fået stillet til rådighed, gik der normalt for. Øen hævede sig fra den østlige del, fra den østlige side opad mod vest, og der hvor lejren lå, var der en cirka 100 meter høj, næsten lodret klippevæg. Det var et meget specielt sted med en egen magi at opholde sig på. Bundemanden, som ejede øen, advarede os ved ankomsten om ikke at klatre op ad bjergvæggen, fordi den bestod af en porøs gråsort stenart. Alligevel løb den chokerende meddelelse en dag gennem lejren som en løbeild,
at der var en, der var faldet ned fra bjerget og lå hjælpeløs på en afsats omkring 50 meter op. Vi kunne høre ham råbe deropfra, men ikke se ham, fordi der voksede en masse grantræer på den nederste ikke så stejle stykke. Dengang var de små mobiltelefoner noget forholdsvis nyt, og jeg var principielt imod dem. Desuden var det ikke tilladt at medbringe alt muligt elektronisk isenkram på disse møder. Men denne dag indså jeg undtagelsesvis det praktiske i, at en af lejerdeltagerne, der på trods af henstillingen om det modsatte, havde medbragt en mobiltelefon og omgående kunne ringe efter hjælp. Alternativet havde været, at en af os skulle have løbet 3-4 km til den nærmeste telefon. Omkring en time efter ankom en lille redningshelikopter og landede støjende i vores fredelige lejr. I mellemtiden var et par norske gutter med klatreerfaring og mobiltelefonen kravlet op og havde lokaliseret Kasper på den lille klippehylde, hvor han lå. Det viste sig, at han havde grebet fat i en græstue på vejen op og var styrtet et godt stykke ned, hvor et grantræ formentlig reddede hans liv. Det stoppede ham med et ben på hver side. Heldigvis fik han ikke smadret nosserne. Redningsmandskabet fandt forholdsvis hurtigt ud af, at deres helikopter havde for ringe motorkraft til at klare opgaven med at hejse en kurv ned til Kasper på bjergsiden. Derfor rekvirerede de en endnu større, der kom længere væk fra, og derfor var nogle timer om at komme frem. Da den ankom, landede den ved siden af den første, og mandskabet gennemgik minutiøst alt deres udstyr, inden de begyndte på selve redningsforsøget. Helikopteren fløj op i højde med den øverste kant af bjerget, hvor den stod stille i luften, mens en redder blev hejset ned med en redningskur. Det tog et godt stykke tid at få det hele til at klappe, fordi vinden var kraftigere oppe på bjerget. Til sidst lykkedes det, og de fløj Kasper til et hospital i Oslo, hvor han blev behandlet for sine sår og skrammer. Heldigvis var der ikke sket noget alvorligt med ham, og han nåede at komme tilbage til lejren, inden den var slut. Og nu kommer den ejendommelige reaktion fra pigerne i lejren, der modtog Kasper som en helt. Det forstod jeg overhovedet ikke noget af, når han og hans to venner, trods advarslen fra bunden om ikke at klatre på bjerget, fordi det var farligt, dumdristigt trodsede henstillingen og klatrede derop alligevel. Med det resultat af stemningen i hele lejren var chok, angst og nervøsitet over, hvad der var sket og om han var blevet slået ihjel. Ingen vidste det nøjagtige omfang af ulykken i begyndelsen. Derudover udløste Kasper og hans to venner en redningsaktion med en omkostning for den norske stat på flere hundrede tusind kroner, som han var så heldig, at han ikke skulle betale for. Bortset fra denne hændelse hyggede vi os sammen med de sædvanlige sysler omkring fællesbålet, fællesmaden og cirkelmøder med talking stick, hvor vi delte erfaringer, fortalte historier og uddelegerede fælles praktiske gøremål og opgaver til gavn for fællesskabet og lejrens opretholdelse. Ulla Nikolaj fra Christiania ankom efter at have været på Askrova i en uges tid. Hun havde været en tur helt op på Nordkap, hvor der i øvrigt den sommer var lige så varmt som på Askrova. Ulla havde en lille klump has med. Der var nok til en eller to joints, hvilket alle rygerne havde savnet. Ingen havde ønsket at smule noget med sig til Norge, og derudover var det meget svært at finde noget, der var til salg deroppe. Og hvis det fandtes, kostede det mindst 150 kroner grammet, så det havde alle fravalgt. Vi var flere, der spurgte, hvordan Ulla havde fået det med ind i Norge og forbi hashundene på grænsen. Jo, hun havde simpelthen sat haspladen fast under sin hårbøjle oven på hovedet. Og da haschefen løb direkte hen til hende og sprang op af hende, modtog hun den med lige så stor glæde og begejstring, som den viste for hende, og hun kælede og klappede hunden, der til synlæden så godt kunne lide hende. Tollerne skænkede det åbenbart ikke en tanke, at der kunne være en anden grund til, at hunden var så begejstret for Ulla, der lignede en pæn ældre dame. På hjemvejen besøgte vi den eneste gletsjer i Europa, der er et fantastisk sted. Det var et så storslået syn at se den, fordi den hårdt sammenpressede is var helt turkis eller blålig, og vi ventede i lang tid på, at den skulle kælve, men det skete ikke. Dog væltede der nogle kæmpe isblokke ned helt op fra toppen,
og de så på grund af afstanden meget små ud. Men da de kom nærmere og længere ned, viste sig, at de var på størrelse med en bus. Selvom der var omkring 30 grader varme den dag, var det ret køligt på grund af alt det kolde vand med isstykker i. Det var en meget spektakulær oplevelse, som det var svært at løsrive sig fra. Personligt kunne jeg godt have brugt et par dage og nætter på det sted. Den 27.7. var der igen brev fra Desi Slava i Sofia, hvor hun skrev, at hun glædede sig til at møde mig, når vi kom derned på vejen til Rainbow Gathering i Grækenland. Jeg fik kørelejlighed med en tysker, Gert Pirkel, som min ven Bo Tønnesen havde fået en henvendelse fra. Han havde en ny Ford-varevogn og var en rutineret chauffør, fordi han tidligere havde kørt nødhjælp til Jugoslavien under krigen i 1992. Jeg tilbød ham min hjælp som chauffør, men han havde det bedst med at køre selv, så jeg kørte kun én eneste lille strækning på udturen. Udover over Bo og mig var der tre unge danske kvinder fra miljøet med i bilen. Gert kørte os på mit forslag gennem Østeuropa både ud og hjem, så jeg kunne møde Desi et par gange. De fleste andre valgte en rute gennem Sydeuropa til Italien, hvorfra det er muligt at sejle til Grækenland. Efter vores oplevelser på den rute, jeg havde valgt frem og tilbage, fandt jeg også ud af, hvorfor det var at foretrække at køre over Sydeuropa og sejle til Grækenland. Man må da håbe, at det er blevet bedre, efter at Rumænien og Bulgarien er kommet ind i EU. Gert fandt uden besvær frem til en bestemt tankstation i Sofia i Bulgarien, hvor vi skulle møde Desi den 10. august. Hun var noget mere elegant klædt end mig og hippietøserne i bilen. Alligevel var det meget vellykket. Vi kørte sammen til en fotoscafé, hvor vi inviterede på en kop kaffe. I pausen på caféen blev vi kontaktet af en cigøjnersporkone, der ville se Gerts hånd, men han ville under ingen omstændigheder lade hende røre ved ham, hvorefter hun tydeligvis forbandede ham langt ned i helvede. Til mig, der tillidsfuldt og imødekommende stak hånden frem og gav hende nogle mønter, var der lutter smil og venlige tilkendegivelser, selvom jeg ikke forstod et ord af, hvad hun sagde. Der var enormt mange tiggere i Sofia og i landet, der som helhed var meget tilbagestående på en charmerende måde. Og vi oplevede et tidsbillede, som om vi var kommet 60 år tilbage i tiden. Planen var egentlig, at Desi skulle med til Grækenland eller Danmark, hvis hun havde modtaget det visum, hun havde ansøgt om til EU. Det havde hun desværre ikke. Jeg fik derfor kun et par korte møder med hende på ud- og hjemvejen i nogle få timer, hvor hun blandt andet fortalte, at det slet ikke var meningen, at det skulle have ført så vidt med os to, fordi jeg var lige så gammel som hendes far. Hun var bare blevet så begejstret for mine breve, at hun ikke kunne nænde at gøre mig ked af det ved at bryde, inden vi mødtes. Hun syntes, jeg var en dejlig mand, bare 20 år for gammel. Jeg syntes, hun var en skøn lille pige. Hun var meget feminin og spinkel, med sorte øjne og hår og mindede mig lidt om jødepigen Anne Frank. Jeg er altid tændt på super tynde, drengede piger. Jeg ved ikke hvorfor. Vi fik et par timer alene sammen i lejligheden, hvor hun boede med sin mor og sin storebror, inden de kom hjem. Jeg fik lov at tage et varmt brusebad efter den lange, svedige tur i bilen. Bagefter sprang hun usenert op på mig i sofaen og sad på mit skød med et ben på hver side med ansigtet vendt mod mig i en tæt, varm omfavnelse, der varede lige til hendes mor kom. Vi fik en dejlig, lang, kærlig og fortrolig samtale. Efter jeg kom hjem til Danmark, fik hun sit visum, men jeg ville ikke benytte det alligevel. Måske igen et eksempel på, at når drømmen om at komme til Vesten blev virkelig gjort, kunne det være lige meget. Endnu en gang havde jeg spildt over et halvt år på et spor, der endte blindt, uden fremtid. Turen gennem Østeuropa var noget af en prøvelse, både på ud- og hjemturen. Jeg forstod godt, at de fleste andre valgte ruten til Syditalien. På den gamle turisttransitvej tværs gennem Rumænien og Bulgarien, var hele landets platugler forklædt som politibetjente og soldater samlet. De stod strategisk placeret med mellemrum, hvor de stoppede alle vestlige bilturister og forlangte at se kørekort og pas, for derefter nægte at aflevere det igen uden at få 10 D-mark eller dollars. Deres egne penge ville de ikke have. På grænsen mellem de to lande blev vi tilbageholdt i 5 timer, fordi vi ikke ville betale bestikkelsesafgift til tollerne,
ud over alle de fjollede statsafgifter. Desinfektionsafgift for eksempel, hvor bilen skulle køres gennem et bassin med beskidt vand for at få skyllet hjulene. På denne grænse havde de opfundet en afgift, vi aldrig tidligere havde hørt om, som de kaldte brændstoftankvolumenskat. Og de prøvede ihærdigt på at få os til at slippe $75, hvilket vi naturligvis aldrig kunne drømme om at betale, den gangsterlignende toller. På færgen, der sejlede op på floden Donau, der adskiller de to lande, modtog de kun billetprisen i D-mark. Ved ankomsten til Bulgarien sent om aftenen blev vi mødt af et stort skilt, der advarede mod at køre om natten og imod landevejsrøvere, der, som vi senere hørte om, standsede bilerne under et eller andet påskud og med trusler på livet fratog turisterne alt, hvad de ejede, og kørte bort i deres bil. Gert ville ikke betale for at overnatte på en bevogtet og beskyttet indhegnet parkeringsplads. Jeg spurgte ham, om han mente, at hans liv kun var $5 værd, for i så fald måtte han sætte mig af, så kunne han køre videre med dem, der ville. Der var kun ham. Den nat øsede regnen ned, og vi var derfor nødt til alle sammen at sove inde i bilen. Næste dag, da vi kørte på transitvejen, var der pludselig en bil, der kørte tæt op bagved os og dyttede og blinkede kraftigt. Jeg sagde det til Gert, men han svarede, at han ville vente med at stoppe, til der var en tankstation. Da vi svingede ind på en lidt senere, vendte bilen bagved om, så var det pludselig ikke længere så vigtigt at komme i forbindelse med os. På tankstationen mødte vi et venligt ældre bulgarsk ægtepar, som vi spurgte om vejen videre frem mod Sofia. De fortalte, at vi var kørt af en forkert hovedvej 30 km tidligere, hvor vejen delte sig i to. Men at der over for tankstationen gik en gammel landevej, og hvis vi kørte af den, ville vi komme til den anden parallelle hovedvej efter omkring 20 km. De rådede os begge to til at køre som død og helvede, og under ingen omstændigheder stoppe for nogen. De så nemlig jævnligt på tv, hvordan udenlandske turister blev stoppet på vejene, og hvis de satte sig til modværge, blev de simpelthen enten slået ihjel eller mishandlet. Vi nåede heldigvis frem uden at møderne med disse landevejsrøver udartede til andet end krav om penge og for at få tilladelse til at køre videre.